Yes. Nå, men fortæl om, hvordan det har været i dag. Vi har lavet hjemmeside, eller snakket om det. Ja. Jeg må sige, jeg vidste ikke, at jeg var så heldig at finde dig, Irina, og dit team. Nej. Jeg synes, vi arbejder rigtig, rigtig godt sammen. Og dagen i dag, som det var, det startede meget med tåge og det hele, men tågen skinnede altså her, Ryesgade 57. Jeg synes, det var bare fantastisk. Og jeg er virkelig afslappet nu, og jeg ved, at jeg er i gode hænder. Og det design, som vi har set, altså der var nogle tanker, i virkede virkelig den der trykket på knappen, der var min kreativitet, det startede. Det startede med det her, okay, lad os prøve det, lad os prøve det. Og jeg synes, det var fantastisk også for Line at få det hjælp. At vise, at hvad for, altså farvekombinationer er en ting, men opsætningen, ikke kun det her, men bare at hele compositionen, den kommer til at spille sammen, det synes jeg var rigtig, rigtig fint. Ja. Og igen, jeg er virkelig, virkelig glad. Mm. Jeg er superhen. Og jeg har næsten ingen ord, altså jeg er nu glad, nu kan jeg næsten ikke vente til det bliver færdig, så jeg kan præsentere til mit netværk og vise dem, at hvad er det sådan set, jeg, Lally Pohanner, står for det firma, og hvad er det, jeg gerne vil altså med produkterne.